Skal Storbedrengen have udskiften? Han er der igen. Så ind med den, Balle. Nej! Kør Johnny, Tolle kommer! Ikke dernede, Johnny! Prik! Stop, dreng. Prik! Ej! Kæft, Johnny, hvad sker der for ham? Han er helt Så han kan ikke slippe på den nu, det kan jeg se. Godt, det der. Bare nu lidt, stå kipper lidt. Er der nogle Storbedrengen, der er trætte? Skud! Øj, det er godt trykket. Ej, der er frispark! Kør! Så, I er mange. Jeg bare takle. Ej, der er frispark! Kom videre! Så er der i hvert fald dobbelt. Yep. Dobbeltspark på frispark. Jeg havde aldrig sagt frispark. Prøv at høre, der bliver 3-2 vandt blandt andet. Men Magne han gerne spille. står og siger frispark! Der spiller til 3. Skal vi skifte ud? Hey, Jeg er klar. du siger Johnny. Så får Fløde ikke, han er frisk. På en frisk mand, Jeg ikke? siger der ikke frispark. Jeg har ikke dømt 3-2 til den mændene. Jeg vil altså også sige, John. Det er ikke, altså, det er okay. Det er en god bukse, det er. Men